Mit navn er Frederika, og jeg står for ansættelser af Nordlanders skiguider. Jeg håber, du har været inde og læst en lille smule ind på vores hjemmeside, og synes, at det her med skiguidejob, det virker super spændende. Og hvis du gør det, jamen så kunne jeg godt tænke mig en ansøgning netop fra dig. Sammen med din ansøgning kunne jeg godt tænke mig en CV og en lille film, hvor du fortæller en lille smule om dig selv, og hvorfor du gerne vil være skiguide. Filmen behøver ikke være meget længere end 1 eller 2 minutter, og den kan laves så simpelt, som jeg laver den her i dag, med en computer eller en smartphone, og så sender du det ind sammen med din ansøgning her længere ned på hjemmesiden. Jeg glæder mig til at høre netop fra dig, og håber på, at du er en af vores kommende skiguider i år. Hej!